Dette er historien om stjernekrigen. Du kan selv følge med i din bog, og når du hører R2-D2 bibe sådan her, bladrer du videre til næste side. Og så begynder vi. For lang tid siden, i en fjern stjernetåge, blev håbet om frihed holdt i live af de oprørsstyrker, der bekæmpede det grusomme galaktiske rige. Ved et modigt angreb lykkedes det oprørende spioner at stjæle tegningerne til rigets hemmelige våben, Dødsstjernen. Men undervejs tilbage til deres base blev oprørerne forfulgt af et af rigets vældige rumskibe. I oprørernes lille rumskib blev 2 druider kastet omkuld ved eksplosionen af de første laserstråler. C-3PO, den høje, menneskelignende druide, var forfærdet. R2-D2, rigets rumskib kommer nærmere. Den er her vandet. Det bliver udslettet. Få minutter efter borede rigets stormtropper oprørernes rumskib. Oprørssoldaterne var magtesløse over for deres lynende laservåben, og de måtte overgive sig. En skikkelse i sort kappe og hjelm kom op gennem lugen. Det var Darth Vader, rigets grusomme kriger. Kommandør, skil dette rumskib ad og find tegningerne. Mens stormtropperne febrilsk søgte efter de stjålne tegninger, kaldte prinsesse Leia oprørernes leder R2-D2 ud i en ødegang. Her, Artu. Jeg har lagt de hemmelige planer og et budskab i dit huskelager. Du og C-3PO tager et flugtskib til planeten Tatooine og giver planerne til Obi-Wan Kenobi. Få sekunder efter druidernes flugt blev prinsesse Leia fanget og stillet for Darth Vader. Hvor våger de at angribe os, Lord Vader? Vi er på en diplomatisk mission. Prøv ikke at narre mig, deres højhed. De er på oprørernes side. Når de kommer til Dødsstjernen, vil de røbe, hvor den hemmelige base befinder sig. Følg med. På planeten Tatooine drømte en ung mand, der hed Luke Skywalker, om at blive oprører og gå i kamp mod riget. Men foreløbig måtte han blive og arbejde på sin onkels fattige gård. Han vidste ikke, at 2 druider netop var landet lige i nærheden, og at hans drøm snart skulle blive til virkelighed. Nogle ørkenklunser og Javas samlede snart efter R2 og 3PO op. De tog druiderne med til Lukes gård i håb om at få en god pris for dem. Luke undersøgte dem omhyggeligt. Okay, vi tager dem. Kom med mig ind i skuret, I to, og bliv gjort i stand. Da Luke skrabede snavset af R2, kom han til at tænde for Leias budskab, og hendes billede tonede frem. Hjælp mig, Obi-Wan Kenobi. Kun du kan redde mig. Hvad? Kan det være gamle Ben Kenobi, eneboeren ude i ørkenen, hun mener? Lad os tage ud til ham. Gamle Ben havde altid været fuld af overraskelser. Ja, min dreng. Engang hed jeg faktisk Obi-Wan Kenobi. Dengang var jeg Jedi-ridder ligesom din far. Var min far en Jedi? Ja, Luke. Og her ser du hans lyssabel. Jeg har gemt den til dig. Den lysstråle, der ved et tryk på en knap skyder ud som en blændende klinge, er Jediernes våben. Din far blev dræbt af en af mine elever, forræderen Darth Vader. I sit budskab siger prinsessen, at Vader snart vil bruge Dødsstjernen til ødelæggelse af oprørernes planeter. Luke, du skylder din far
og oprørerne at hjælpe mig med at aflevere de hemmelige tegninger og standse Darth Vader. Jeg vil lære dig at bruge kraften, den særlige magt, der giver Jedi'erne styrke og handlekraft. Luke var ivrig efter at hjælpe, og Ben smilede. Udmærket, Luke. Men du må skynde dig. Stormtropperne vil snart lede efter dig og dine druider. Vi må hurtigt finde en pilot, der kan føre os til planeten Alderaan, hvor prinsesse Leia bor. De fandt piloten på den stedlige kro, hvor sære og fremmede væsener var bænket. I et mørkt aflukke sad smuglerpiloten Han Solo. Jeg kan sagtens føre jer til Alderaan, men det bliver dyrt. Det er ingen skovtur at smugle oprørernes venner gennem rigets afspærringer. Han Solos anden pilot, Chewbacca, en kæmpe stor lodden Wookiee, tilkendegav med et brøl, at han var med på ideen. Og så gik Luke, Ben og druiderne ombord i rumskibet 1000-årsfalken. Stormtropperne var lige hælende på dem, og kun Han Solos evner som mesterpilot bragte dem sikkert uden for rigets rækkevidde. Men da falken nærmede sig Alderaan, troede Han Solo ikke sine egne øjne. Se! Planeten er væk! Darth Vader har sprængt den til atomer! Dødsstjernen, Vaders enorme kampstation, lurede lige i nærheden. Den havde opdaget, at falken var der. Vi er fanget i en trækstråle. Den suger os lige ind i dødsstjernen. Styretøjet fungerer ikke mere. Hurtigt! Alle sammen ind i det hemmelige rum. Når vi lander, tror stormtropperne, at rumskibet er tomt. Samtidig med dette blev prinsesse Leia forhørt i sin celle af Darth Vader. Fortæl mig det så, prinsesse. Hvor er oprørernes hemmelige base? Det får I aldrig ud af mig. Efter at I ødelagde Alderaan, er min loyalitet mod oprørerne ubrydelig. Pludselig vendte Vader sig om. Han mærkede, at kraften rystede. Nogen måtte være til stede, og det kunne kun være Obi-Wan Kenobi. I mellemtiden havde Luke, Han Solo og Chewbacca forladt deres skjulested. Prinsesse Leia stirrede forbavset på den, da de nåede frem til hendes celle. Jeg havde ventet Obi-Wan Kenobi. Hvor er han? Han prøver at slukke for en trækstråle, så vi kan komme herfra igen. Så er der afgang, prinsesse. Men nu lød alarmen, og stormtropperne var allerede over dem. Luften fyldte sig ild fra deres laservåben. Han Solo, Chewbacca og Luke kæmpede tappert, men fjenderne var i overtal. Søg hen til falken. Vi har måske stadig en chance. Det lykkedes Ben at slukke for trækstrålen, men nu spærrede Darth Vader ham vejen tilbage til falken. Så mødes vi igen, Obi-Wan Kenobi. Denne gang udsletter jeg dig. Hvis du prøver, Darth, vil du se, at jeg bliver endnu stærkere. En kamp på liv og død begyndte, da de to krigere tændte deres lyssabler. Luften dirrede af gnister fra de hvinende klinger. Men da Darths sabel til sidst skar gennem Bens kappe, var den gamle Jedi forsvundet. Luke og de andre sprang ombord på 1000-årsfalken, og Han Solo satte sig ved kontrolbordet. Motorerne brølede, falken skød ud fra ankerbasen. Okay, Chewie og Luke, hent laserkanonen. 4 af rigets tegjægere efter os. Selvom Luke var slået helt ud over, at Ben var væk, lykkedes det ham at rette kanonen mod forfølgerne og uskadeliggøre dem.
Prinsesse Leia viste vej til oprørernes hemmelige base, hvor hun afleverede de stjålne tegninger. Efter grundige studier fandt man omsider dødsstjernens eneste svage punkt. Oprørspiloterne måtte prøve at ramme en udstødningskanal med deres proton-torpedoer. Men sammenlignet med rigets vældige hær, var oprørsstyrkerne klart underlegne. Luke tilbød sin hjælp og sluttede sig til bombetogtet som pilot på en X-Winger. Da oprørerne fløj mod deres mål, indså Luke det næsten umulige i deres situation. Selvom vi ikke bliver beskudt, er chancen for at ramme plet lige 0. Og nu var TIE-jægerne over det. Det mørke rum blev oplyst af strålerne fra hundreder af laserkanoner. Gruppelederen uddelte hastige ordre. Målet ligger for enden af renden i dødsstjernens overflade. Indled bombetogtet nu! X-vingeflyene strøg lavt hen over renden igen og igen. Men endnu ramte de ikke målet. En efter en blev de skudt ned af TIE-jægere. Da Luke tordnede ned i renden, så han sig over skulderen. Åh nej! Det er Darth Vader, og han er efter mig! Vader tog sigte og var parat til at fyre, da et rumskib med et strøg ned over dem og hvirvlede hans jæger langt ud i rummet. Det var Han Solo i Falken. Okay, knægt, du er reddet i denne omgang. Men den næste stemme Luke hørte, var Ben Kenobis. Brug dog kraften, Luke. Lad den styre dine handlinger. Luke lukkede øjnene, koncentrerede sig og affyrede proton-torpedoerne. De fløj direkte mod udstødningen, og da han svingede bort, eksploderede dødsstjernen i et flammehav. Takket være hjælpen fra Han Solo havde Luke løst sin opgave, og der ventede dem begge en heltemodtagelse, da de nåede velbeholden tilbage til oprørernes base. Prinsesse Leia hængte medaljer om halsen på dem, mens oprørssoldaterne klappede. Luke Skywalker havde nået sine drømmes mål. Nu var han anfører i oprørernes utrættelige kamp mod riget. Hvis du har lyst til at høre historien en gang til, behøver du ikke spole tilbage. Bare vend båndet om, så starter historien igen.